Capcom Developments Limited Entertainment Software Games. Electronic fun for everyone. Nå, har du et kodeord med, eller vil du bare lige kigge forbi og sige hej? Ja! Jeg gav et spil, før du kan åbne et. Sådan fungerer det altså bare her. Beklager mig. Jeg vil virkelig ønske, jeg kunne hjælpe. Herkuladebrik!
Vi danser, vi kysser, vi krammer, vi hygger og går glade hjemme, siger du så. Kom nu. Okay. Så, fortæl mig lige, vil den knægt ødelægge mit fjendtlige overtagelsestilbud, eller hvad? Hvad tror I? Nej, du, vi har ikke lov til at afsløre fremtiden. Så lad gå, da. Ja! Der er 18 år præcis vil gå, før planeterne så smukt på linje vil stå. Så bliver det tid til at tage spære. Løsl alle titanerne, dine frygtløse hæger. Den gamle, stolte Zeus vil da endelig falde. Og du, Hades, vil regere over alle. Ja, Hades regerer. Dog advares ikke endnu. Hva? Hvis Hercules kæmper, så fejler du. Tænk mig, men ikke dårligt. Koncentrer dig! Sådan! Ikke dårlig knæs! Ikke lige det, jeg havde tænkt mig, men ikke dårligt. Herkuladebrik!
herkuladedrik. Thank you.
drik. Herkuladedrik. Herkuladedrik. Klaret, du kanon! Du bliver en legende på 0,5!